Hej med dig. Er du nogle gange også i tvivl om, hvad for en nål det er, man skal bruge? Altså, nu snakker jeg ikke om grænnål, men om synål. Nogle gange så kan det nemlig være lidt svært at vide, hvad for en slags nål man skal bruge. Skal det være den lille? Skal det være den store med stort øje? Skal det være en krumnål? Det er ikke altid lige let at lure. Hvis du godt kunne tænke dig at være bedre til den slags, så er du havnet det helt rigtige sted. Kom med indenfor. Nålene er en rigtig gammel opfindelse. De ældste nåle, man har fundet, er omkring 8.000 år gamle efterhånden. Dengang så lavede man selvfølgelig nålene af nogle helt andre materialer, end man gør i dag. Det kunne have været træ, elfenben, bronze, jern, men det kunne også have været helt almindelige ben, ligesom denne her, fra et hvilket som helst dyr. Den her, det er en nålebindingsnål, som man brugte i middelalderen. Men det er en helt anden historie. Lad os kigge lidt på de nåle, du har at vælge imellem i dag. Nålene er opdelt i en hel masse forskellige typer. Dem jeg har her for eksempel, de hedder halvlange. Inden for de forskellige typer, så er nålene så opdelt i forskellige størrelsesordner, som man kan se på tallene. Tallene fungerer omvendt, så det vil sige, at jo højere tallet er, jo mindre er nålen, og jo lavere tallet er, jo større er nålen. De forskellige nåle, der findes, er udviklet til forskellige materialer. Hvis du skal sy skind eller læder, kan du for eksempel erhverve dig sådan en her skindnål. Den har en trekantet flad spids, som gør, at den skærer sig igennem materialet. Det er ikke altid nødvendigt med en skindnål, og man skal være opmærksom på, at den godt kan skære et hul, som kan gå hen og blive rigtig stor. Så vær lige sikker på, at det overhovedet er nødvendigt, før du vælger den nål. Skal du sy i strik, eller stoppe, som man også siger, så er der rigtig mange forskellige typer stoppenåle. Stoppenålene er generelt kraftige og med stort øje, så det tykke strikgarn kan komme igennem. De kan fås både med og uden spids, alt afhængig af hvilken type garn det er, du skal stoppe med. Hvis du gerne vil arbejde med de små fine perler, så skal du vælge en nål, som er uendelig tynd. Den skal være så tynd, at den kan gå igennem de små bitte huller, der er i perlerne, og stadig kunne trække sytråden igennem. Så de har et meget lille øje og er meget tynde. Nogle gange så er de meget lange, så man kan trække en hel masse perler på en gang. Men de kan også være korte. Hvis du gerne vil kvilte, så vil man typisk bruge sådan nogle her bitte små nåle. De er tynde og fine, og kan arbejde sig nemt igennem de mange forskellige lag, som der typisk ligger i et kviltearbejde. Krumnålen, sadelmagernålen eller møbelpolsternålen er beregnet til at sy ting, hvor man ikke kan stikke om på bagsiden. Den er også rigtig god til, hvis man skal stitchtagge på udspændte flader, såsom en sofa eller et togsædehøne eller et eller andet godt. Den kan være lidt besværlig at bruge i starten, indtil man lige får taget på den, men når man er blevet gode venner med den, så er den faktisk rigtig sjov at bruge. Nålen uden spids kender de fleste fra korsstingsbroderierne og fra de halve korsting. Det, der er kendetegnet ved den, er, at den gerne er lidt kraftig og med et langt og lidt bredt øje, da man tit broderer med en lidt kraftig tråd. Man har ikke brug for, at der er en spids på nålen, fordi man ikke skal trænge igennem stoffets tætvævede fibre. Man broderer nemlig som regel korssting og den slags på stramaj eller ida, hvor hullerne er der i forvejen, og man derfor nemt lige kan smutte sin nål igennem. De tynde spidse nåle kommer i forskellige variationer. De lange, smalle her er rigtig gode til, hvis man skal ri noget sammen. Der skal det bare gå hurtigt derudad, og det betyder ikke så meget, om stingene bliver så præcise eller ej. Hvis du skal sy noget sammen, så vil jeg gå lidt ned i nålelængde. Denne her, nummer 5, halvlang for eksempel, er rigtig fin til, hvis man skal det. Den har også en god stabilitet, så man kan sy godt og præcist. Hvis du skal brodere med de små nåle her, for eksempel hvis man skal brodere fladsyning eller kædesting, så skal man forholde sig til, hvilken nål man vælger. Til kædestingene og fladsyningen her, der vil jeg anbefale Pryms nål nummer 7, halvlang. Den har en god, stabil tykkelse, den har en fin længde, og så passer nåleøjet rigtig godt til, når man skal sy de her lidt tyndere, finere tråde. Nu skal vi til det, jeg kalder den hellige treenighed.
Det er nemlig sådan, at tråd, nål og stof skal passe sammen. Det skal det både, så det bliver en fornøjelse at sy, men også så vi passer på vores hænder og vores håndled undervejs, og så materialerne har det bedst muligt, når vi er færdige med vores arbejde. Hvis det er sådan, at du generelt har rigtig svært ved at tråde din nål, så skal man op i nåleøje størrelse, så er øjet simpelthen for lille. Du kan også se det, mærke det og høre det ved, at tråden er rigtig svær at trække igennem. Den siger også sådan en høj lyd, hvilket betyder, at den er alt for tyk, tråden, til det øje, der er på nålen. Øjet skal nemlig bane vej for tråden, så det kan gå igennem stoffet. Hvis det er sådan, at når du syr, at du kan se, der bliver efterladt store huller, så vil jeg altså anbefale at vælge en tyndere tråd og en tyndere nål til det stof, du har gang i. Det kunne for eksempel være sådan en her lille nål nummer 7, min favoritnål, og en fin silketråd, hvor det glider let igennem. Hvis vi skal over i de lidt mere kraftige uldne materialer, så vil jeg anbefale en nål med spids og en nål med et langt bredt øje. Lige nu arbejder jeg mest med Pryms nål nummer 20 eller nummer 22. Denne her, det er 20'eren, den er lidt kraftigere. Hvis ulden er meget hårdt valket, så kan det være lidt svært at stikke igennem med den tykke nål. Og hvis det bliver rigtig hårdt for hænderne, så er det anbefalelsesværdigt at vælge en af de lidt tyndere tråde, uldtråde, og derfor også en lidt tyndere nål. Prøv dig lidt frem, når du skal vælge din nål. Hvis det føles godt og nemt at trække igennem og sy, så er du sikkert på rette vej. Hvis det er lidt hårdt og svært og siger høje lyde, så kan det være, at du lige skulle justere en lille smule. Der er intet, der varer for evigt, og heller ikke yndlingsnålen. Når nålene bliver slidte og gamle, så skal man smide dem ud og bruge en ny i stedet for. Fordi de er for det første rigtig kedelige at sy med, og for det andet, så kan de ødelægge ens materialer. Det, der kan ske med nålene, når de går i udu, det er for eksempel, at spidsen knækker eller bliver bøjet, ligesom den er her. Det kan være emaljen, der begynder at gå af, så bliver nålene sådan sorte og ro, og siger sådan en ro lyd, når man trækker dem igennem stoffet også. Hvis nålene har fået fugt på et tidspunkt, så kan de få rustpletter, og det kan også smitte af på stoffet og ødelægge stoffet. Men det, der er det typiske problem med nåle, det er, at de bliver bøjet og buet. Nogle gange er det bare en lille smule, andre gange så er det rigtig meget. Og så er det rigtig svært at styre nålene. Så farvel til de gamle nåle, og tag hul på en frisk. Det var, hvad der var at sige om nåle i denne omgang. Jeg håber, du er blevet klogere på de små spidse sataner. Jeg er i gang med en lille omlægning i mine sociale mediekanaler, hvilket betyder, at hvis du fremover gerne vil se mere om håndværk, så vil det være min Facebook-side, du skal følge. Hvis du til gengæld gerne vil følge med i, hvad jeg laver af kunst, så vil det være min Instagram-side, du skal følge. Lige meget hvad, så håber jeg, at du bliver hængende og kigger videre på videoerne her. Du kan altid abonnere på kanalen, så du bliver informeret, når der kommer en ny video. Indtil da, så må du have rigtig god hygge og rigtig god fornøjelse med alle dine projekter derude.